Åh, det er rødt. Ja, okay. Hej igen. Vi er tilbage med nogle lækre præmier til vores fans. De to vinder, de vinder en gavekort fra TSV til værdi af 500 kroner. Svaret på gårdagens spørgsmål var Lionel Messi. Vinderen bliver kontaktet i løbet af næste uge. Det er okay? Ja, det skal jeg gøre. Og dagens spørgsmål, det lyder sådan. Hvor mange felter har en klassisk fodbold? Vi vender tilbage med flere overraskelser til jer til i morgen. Eller i morgen.